Frederik Uffe og jeg, Mathias, vil nu analysere titelbladet på Christian den 3. Bibel fra 1550. Træet i midten skildrer billedet fra det gamle testamente i venstre side, og billeder fra det nye testamente er i højre side. Her ses Adam og Eva ved træet i Edens have. Det er her slangen narrer Adam til at spise af æblerne fra træet. Dette fører så til syndefald, som er afbildet med et lig på en grav. Nu kan mennesker altså dø. Heroppe ser vi Gud, der afleverer de 10 bud til Moses, som han så skal viderebringe til sit folk. I højre side ser vi som sagt billeder fra det nye testamente. Øverst ser vi Maria, der får besøg af Helligånden, hvor hun får at vide, at hun skal føde Jesus. Hvis man kigger godt efter hernede, kan man se de 3 vise mænd, der får besøg af en engel og får at vide, hvor de skal gå hen, når Jesus bliver født. Her ser vi Jesus, der bliver hængt og dør på korset. Og hernede kan vi se hans genopstandelse, hvor han stiger op fra en grav. Billedet i midten viser 3 personer, forråderen Judas, en skriftklog, og Johannes døberen. I denne scene forråder Judas Jesus ved at fortælle den skriftkloge, hvor han befinder sig. Grunden til, at Johannes døberen er med i billedet, er, at han er Jesus højre hånd.